Hej alle sammen. I dag vil jeg vise jer mit outfit af dagen. Og jeg står lige her hen ved min dør, så derfor så ser det lidt anderledes ud. Først, der har jeg min pung med mig som accessories, eller accessories lige meget. Og det er bare sådan en Dixie-pung, og der er leopardprint indeni. Så. Og en guld lynlås. Så har jeg en bluse på, som jeg købte i Zara, da jeg var på ferie. Og der står Innocence på, og det står der også bagpå. Og den er sådan lidt stor, så går den sådan her op i halsen. Og så har jeg nogle øreringe på, som jeg har arvet min storesøster, og jeg kan ikke rigtig, eller jeg ved ikke rigtig, hvor hun har købt dem henne, så ja. Så har jeg nogle bukser på, som er fra Kubus, som jeg har købt i Norge. Og de er bare sådan sandfarvede og passer rigtig, rigtig godt til den her bluse. Og har lommer bagved, og jeg satte den sammen med et sort bælte, så det ikke helt bliver alt for hvidt. Så har jeg sokker på. Ja, jeg har sorte sokker på, fordi at det er super, super, super koldt lige nu, her hvor jeg bor. Og det regner helt vildt, og ja, jeg skal faktisk i biografen i aften og se Abernes Planet sammen med en veninde. Og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Så, jeg ser jer senere, og I må have en god dag, selvom vejret ikke er helt vildt godt, så hej hej!